the 1979 Dansk Melodi Grand Prix, 17 songs competed to represent Denmark at the Eurovision Song Contest. 15 of them were sung in Danish, one in Greenlandic and one in Faroese. Velmødt til Dansk Melodi Grand Prix 1979. Det hele bliver talt sammen, du kan se, at alt er fryd og gammel, det er det. Du behøver ikke være bange, Maja. Du har prøvet det så mange gange, Maja. Motorvejen strækker sig igennem næsten hver en egen motorvej. Motorvejen. Du spiller op til muni, spiller ud harmoni, spiller ind til mit inderste jeg. Jeg vil elske de toner, der kalder på dig. Så spiller vi igen og igen. Du er min melodi. Så bare dans, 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 dans. Så millionær på tangletær. Så bare dans, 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 dans. Som Ginger Rogers og Fred Astaire. Så bare dans, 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 dans. Nu er det dejligt, vi er sammen igen. Den første gang jeg så dig, har jeg aldrig glemt. Ja, alt er skønt, måske vi går sammen med mig. Vi står jo her på scenen sammen, du og jeg. De beskidte træ, må du gerne lægge. Det er kun en dum idé. Fair play, fair play, mere end ord. Fair play, må søster og bror, ja, mere fair play. En job i uden hest. Stjernen den er blegnet, og succesen den forsvandt. Og glemt er også det han dengang sagde. Han sagde hello, good evening, welcome to the Saturday show. Jeg håber de vil nyde mit program. Og han blev ved, good evening, welcome to the Saturday show. Selv efter ingen mere huskede ham. Mit liv, mit liv, så er det love it. Temperament eller bagner,
hvis der er noget om snakken. Automobilerne de maser frem, og Gud ved hvor de skal hen. Ud i det blå, ud og se på til verdens ende. Man ved jo aldrig hvad der kunne hende. Du sprang på 10. sag, og det var nær gået galt. Men kun for hvem der prøvede om vejret der går, og fik fat. Este te te apoyme te como en iba ni me dime naste chevi si somme a toi de liva es me toi e be free. Ja, tak. Det er kapelmester Allan Baczynski, der har komponeret vores overture, vores Grand Prix-overture, som vi fik i dette øjeblik. Her i Grand Prix-hjørnet skal vi nu til den alvorlige del af festen, men måske også den mest spændende del af festen. Vi skal ved hjælp af EDB-systemet finde ud af, hvilken af de 17 melodier, de har hørt her i aften, vi skal sende til det internationale Melodi Grand Prix i Jerusalem den 31. marts. En meget hård konkurrence her i toppen, endnu efter 7 af de 8 juryer. Og vi vil nu få sagen afgjort, få det sidste resultat på skærmen. Det kom fra Østjyllands Radio i Aarhus, hvor Preben Heide er juryformand. Disco Tango 12 point. Alt er skønt 10 point. Smil over strøget 8 point. Meget, meget tæt løb her i. Det betyder, vi laver med det samme en sammentælling, og lad os se, hvad resultatet er blevet. Det kan vi ikke. Der er fejl i maskineriet. Skal vi se, om vi kan få det på skærmen? Det kan vi ikke. Den moderne teknik er meget god, men den kan svigte. Men resultatet er blevet, at Disco Tango og Alt er skønt, hver har fået 82 point, og dermed er der dødt løb mellem disse to melodier. Og her har vi de to vindere, foreløbige vindere, for desværre er det jo sådan, at vi skal ifølge reglerne kåre en af de to sange, som vinder af det danske Melodi Grand Prix. Tommy Sebak til venstre, Grete Ingemann. Og nu er vi i stand til at vise, hvordan resultatet er blevet. Sådan her. Disco Tango og Alt er skønt deler førstepladsen med hver 82 point. På tredjepladsen Ud i det blå med Kim Larsen. Situationen her er jo den, man frygter. Dødt løb, det er spændende, men det er jo også lidt irriterende også for maskineriet her, fordi en klar vinder, det ved man hvad er. Nu skal vi altså tilbage i juryerne, eller vi er tilbage i juryerne, og vi er ved at samle stemmeresultaterne ind på en hurtig runde, der hedder hvilken af følgende to melodier, Disco Tango eller Alt er skønt, skal vinde det danske Melodi Grand Prix. Vinder af det danske Melodi Grand Prix efter omafstemning i de 8 juryer er blevet Disco Tango. Tommy Sebak, 51 stemmer. Og her har de vinderen, Tommy Sebak. Den nærmeste konkurrent for Grete Ingemann, Bjarne Liller. Jeg synes, vi skal hilse på treeren i det danske Melodi Grand Prix. Jeg kunne godt tænke mig heroppe på scenen og se Kim Larsen og Starfuckers.
Kim, tillykke. Tillykke. Hvad er dine fremtidsplaner? Altså, nu må jeg jo hen og købe en billet til Israel i stedet for. Jeg troede, jeg kunne få den gratis. Grete Ingemann har jo deltaget i det internationale Melodi Grand Prix tidligere. Hun optrådte med Dansevisen sammen med sin derværende mand, Jørgen Ingemann. Det foregik i London i 1964, var det. Eller var det 63? Grete? Det var 63 med Dansevisen. Det var 63. Og var altså lige ved at komme med til det internationale igen. Det var godt skulder. Tillykke! Tommy, så hjerteligt tillykke. Jeg har kun to hænder, og jeg skal stå med en mikrofon. Så vil du tage den ene af de her to flotte diplomer som vinder. Og jeg synes, vi skal give Tommy et bragende bifald igen, som vinder af Dansk Melodi Grand Prix 1979. Tekstforfatter til nummeret, det er Kjeld Haik. Og nu er det jo sådan, at Kjeld han er faktisk ude at optræde i aften. Men han har sendt en smuk repræsentant i stedet, nemlig sin kone, Hilde Haik. Tillykke, Hilde. Kan du hilse din mand, når du kommer hjem? Tillykke, siger jeg her fra Dansk Melodi Grand Prix 1979, hvor vinderen altså blev Disco Tango. Og jeg skylder lige at sige, at hele resultatet, hvilke melodier, der bliver henholdsvis 4, 5 og ned til nummer 17, det kommer på skærmen til aller sidst, så alle de lokale vedemål derhjemme kan blive afgjort. Endnu en gang tillykke til Disco Tango og Tommy Sebak, og her fra Dansk Melodi Grand Prix 1979. Tak for i aften. At the Eurovision Song Contest, Danmark finished 6th. Tommy Sebak would also represent Denmark in 1981 and 1993. Unfortunately, Tommy passed away in 2003, only 53 years old.